Jeg vil bevise den første sætning, vi har stående heroppe, nemlig at a af x er differentiabel i x0, og at a af x er en stamfunktion til f af x. Og det vil vi gøre som ved alle andre beviser, der omhandler det her, nemlig at skrive, at starte med sekanthandlingen, som lyder a af x 0 over x minus x0. Vi antager, at f af x er voksne, og at x ligger til højre for x0, når vi laver det her bevis. Og vi vil så, når vi har gjort det her, så lader vi x gå mod x0, og så håber vi selvfølgelig, at a af s i så fald vil gå mod f af x0. Ja. Vi tegner nu 3 ens koordinatsystemer. Og indtegner a, x0, indtegner x, og indtegner b. Godt. Det første der skriver vi området under grafen fra a til x0. I det næste der skriver vi området under grafen fra a til x. Og i det sidste skriver vi området under grafen fra x0 til x. I det her tilfælde, der er arealet a af x0. I det her, der er det a af x. Og det her, der er det a af x minus a af x0. Godt. Så tager vi nogle vi tager udgangspunkt i det her, i det sidste her. Vi tager 2 rektangler. Først et her, som har højden f af x0. Så er der også her, som har højden f af x. Og vi vil nu, de har begge bredden x minus x0. Og vi vil nu prøve at opskrive det matematisk. Vi siger så, at det mindste kvadrat, som har arealet f af x0 gange x minus x0, det har et mindre areal end det her, som er det graverede område. Som igen har et mindre areal end det store rektangel, som har areal f af x gange x minus x. Og hvis nogle uligheder her, der må man godt dividere igennem, og vi vælger så at dividere igennem med x minus x0, og får og nu har vi det her, det er jo vores sekanthandling, og den har vi ligesom frosset inde mellem 2 tal her. Vi vil lade nu ny tavle. Vi lader nu x gå mod x0, så vil f af x0 gå mod f af x0,
Og f af x vil også kunne ud. Derfor så, da vi har fx0 stående på begge sider, vil vores sekantænding altså også gå mod fx0. Og vi har dermed bevist, at ax er differentiabel, da den går mod et bestemt tal. Så prøver vi at skrive. Og nu, ja, så vi skal skrive, altså, ja, differentiabel, og et mærke 0 er lige 5. Og så er vi færdige.